Ja, hvad sker der? Det er en fin video. Jeg har også en god kald. Nej, jeg er ikke helt sikker på, om det er. Ja, nej. Hvad du siger? Jeg kan godt tænke mig meget lidt, om vi kan lide Danmark, men det kan vi få lov til. Jeg vil gerne have, at der kun bor danskere her i Danmark. Og være fodboldspiller. Jeg kunne godt tænke mig, at min mor og far var tog til mig gamle. Jeg har ikke noget rigtig flot udsted. Jeg vil ikke lide de mørke mennesker, kun de dumme. Jeg vil have ligesom Persil, som der er blevet stor. Jeg vil gerne redde Danmark og de små isbjørn, der drukner hele tiden. Og bo i luksushus. Jeg vil allerhelst slå mig i Paradise Hotel. Jeg vil godt tænke mig meget, at min familie ikke var så fattig. Jeg vil være direktør, når jeg bliver stor. Og være chef for en masse ansvar. Jeg har bare det største ønske at arbejde med nogle katte. Så man tjener en masse penge. Hvis man var i barn, man havde ikke nogen penge. Bliver man nødt til at lade være med at spise aftensmad. Og man havde heller ikke nogen tandbørste eller noget. Det er mange penge.